Det er meget vigtigt for mig at forklare, at det her ikke er en klagesang. Det er ikke et spørgsmål om, at I skal have sympati for mig. Det er ikke et spørgsmål om, at I nu skal sidde og tænke, nej, hvor har hun det hårdt. For det er ikke det, den her besked drejer sig om. Dette er en udmelding om, hvordan det er for mig som pædagog, efter at skolereformen er indtrådt, og der nu knap er gået 10 uger. Det er også vigtigt at sige, at jeg ikke klandrer min ledelse. Jeg klandrer ikke min arbejdsplads. De gør det bedste, de kan under de omstændigheder, der nogle gange er. Og jeg kunne godt tænke mig, at der bliver taget vare om dem. Lige så vel som jeg kunne tænke mig, at der blev taget vare om mine kollegaer og alle de mennesker, der pt. Er blevet kastet ud i systemet. Blevet kastet ud i et nyt arbejde, vi aldrig nogensinde har trænet til eller bedt om. Et nyt arbejde, vi på mange måder er blevet bondefanget ind i. For hvad gør du, når hele dit felt, det ændrer sig radikalt på landsbasis? Hvor søger du så hen? Eller hvordan tilpasser du dig, når alt ændres fra den ene dag til den anden? Da jeg gik på sommerferie, havde jeg verdens bedste job. Jeg arbejdede som multimediepædagog på en SFO, der virkelig gjorde noget for børnene, med masser af gode værksteder og tilbud og udviklingsmuligheder for børnene. Vi havde stor frihed under ansvar. Nogle af os deltog i skolen et par gange om ugen, og havde en primær klasse eller en sekundær klasse, hvor vi var inde og understøtte klassesammenhæng, det sociale, hjælpe lærerne med de kompetencer, vi nu engang har. 360-synet på børnene. Muligheden for at se de enkelte børns kompetencer socialt. Hvad er der, når relationen brød sammen, eller relationen skulle opbygges? Jeg brugte min eftermiddag nogle gange fra kl. 12 til kl. 5 på at arbejde med børnene inden for de kompetencer, jeg nu engang besidder. Det kunne være relationspædagogik baseret på det digitale medie. Jeg havde en masse kollegaer, som kom på arbejde og glædede sig til at arbejde med deres respektive værksteder og de ting, som der nogle gange var planlagt. Det var en turbulent tid, da min skole specifikt var i gang med en større gennemgang af, hvordan klasserne skulle deles op og hvor vi skulle være. Men det var stadigvæk en dejlig arbejdsplads. En arbejdsplads, hvor vi havde frirum og mulighed for at udøve vores egenskaber. Vores professionelle egenskaber. Jeg glædede mig til at komme på arbejde. Og synes, det var fantastisk at kunne komme hen til et sted, hvor jeg rent faktisk fik lov til at gøre det, jeg er uddannet til, og det, jeg er god til. Og så blev det sommerferie. Og så blev det første skoledag. Jeg blev syg den første uge. Så jeg kom en uge senere ind i de andre. Og jeg kom ind til kaos. Frustration. Fuldstændig omlagt arbejdsrutine. Strygrutine. Fuldstændig omlagt arbejde. Punktum. Kollegaer, der er væltet rundt i et forsøg på at finde muligheder. Finde ud af, hvordan at vi skulle gøre tingene. Hvad var det her noget, det her understøttende undervisning?
hvad skulle vi stille op med det? Hvad var det, der var forventningen? Vi er jo ikke lærere. Vi er pædagoger. Vores relationer til børnene, den måde, vi ser dem på, har været vores område, så længe som jeg i hvert fald har været pædagog, og så længe som min mor, der nu på 30. år er pædagog. Og nu skulle vi lige pludselig til at prøve at finde ud af, hvordan vi kunne gøre det her. Og der var ingen, der vidste noget. Der var længere skoledage. Vi skulle pludselig til at deltage i lektiecafé eller lektiestøtte, hvad man nu kalder det. Vi skulle nu stå alene foran en klasse og udføre understøttende undervisning baseret på gisninger om, hvad det her det var. Min ledelse havde givet os et pejlemærke ved at sætte trivsel som vores mål for den første 10-års periode. Og hvad gør man så? Man kastede sig ud i det. Lærerne rendte rundt og prøvede at finde ud af, hvad de skulle stille op med deres del af skolereformen. På mit arbejde havde vi 2 dages forberedelse op til skolestart. Eller forberedelse af forberedelse. Der var kommunal indkaldt møde i 2 dage, hvor at vi hørte foredrag og havde lidt tid til at snakke sammen i vores respektive teams. Og der fandt vi ud af, at vi pædagoger, vi vidste intet om de mål og de regler og de rammer, vi skulle til at arbejde i. Mens at vi havde haft majbørn, de nye skolebørn, som startede 1. maj, havde lærerne haft en meget intensiv periode, hvor de virkelig øvede sig i at blive bedre til det, de skulle. De havde snakket rammer og regler og var blevet gjort klart, hvad det var, der skulle foregå. Og vi vidste ikke noget. Vores ledelse havde begået nogle studehandler i et forsøg på at få tingene til at passe sammen. Og igen, jeg bebrejder dem ikke. Jeg synes selv, jeg har den bedste ledelse. Jeg er så glad for mine ledere. Men når man prøver at slå 2 systemer sammen, så opstår der nogle gnidninger, som man ikke kunne regne med. Der var ikke nogen, der vidste, hvordan det her det skulle begynde. Men der er en masse visioner om, hvordan det skal ende. Så spoler vi frem til efter den første uge, hvor jeg så var ankommet og møder mine dybt frustrerede kollegaer. Jeg ser kollegaer, som altid er fattede og ved, hvor de selv står. Stresset uden søvn om natten, fordi de ligger og prøver at spekulere. Jeg ser folk græde. Der er frustration over hele linjen. Og jeg gør mit bedste. Jeg har været skolepædagog fuldtid før. Det var ikke en periode i mit liv, hvor jeg tænker tilbage med lettelse og glæde, for det var fandme hårdt. Jeg gør mit bedste, som sagt. Og jeg bliver mødt af børn, der klynger sig til mig. Og jeg mener fysisk klynger sig til mig. De møder mig på trappen og kaster sig i armene på mig. Og siger, Eva, hvor er vi glade for, at du kommer. Ej, det er dig, der kommer. Åh, hvor er det godt, vi er så glade for det. Og jeg kan høre på mine kollegaer, at deres klasser, de er lige så lettede over at se
deres pædagoger, som min er. Og så skal jeg prøve i 2 timer, ikke klassetimer, at udføre understøttende undervisning. Og jeg er, som sagt, rimelig erfaren, for jeg ved godt, hvad jeg skal, og jeg gør det. Men det er her, problematikken opstår. For når du som pædagog skal undervise, så er du vant til at undervise på frivillig basis. Det betyder, at børnene kommer af sig selv. Børnene ønsker at være der, og der er der er rum, og der er plads. Nu sidder jeg med en klasse, som skal være der. Jeg skal gøre mit bedste for ikke at lave røv til sæde, for jeg er jo ikke lærer, jeg er pædagog. Men samtidig er det ikke min spidskompetence at kaste dem ud i sangleje, eller sætte dem i en social rundkreds. For bare fordi jeg er pædagog, er det ikke det samme, som jeg render rundt med en lille ble på hovedet, og synes, at vi alle sammen skal sidde og synge kumbaya. Det er en stærk overdrivelse, det ved jeg godt. Jeg er et kompetent menneske. Jeg er vant til at være professionel. Jeg er vant til at tage stilling til børnene, for det er udgangspunkter, de har. Jeg er vant til at kunne rundt om dem. Og når jeg har været i klasse, har jeg aldrig stået alene der. Selv som fuldtids skolepædagog, havde jeg aldrig mere end maks 15 børn. Og nu står jeg så med 22 i et klasselokale, hvor jeg har ansvaret for planlægning af undervisningen. Jeg har ansvaret for retningslinjer. Jeg har ansvaret for alt. Jeg har også ansvaret for inklusion, for trivsel. Og det sætter mig i en fuldstændig ny situation. Vi spoler et par uger frem. Jeg har gjort det et stykke tid. Alle mine kollegaer, såvel som jeg, går på arbejde i en zombielignende tilstand. Hovedparten sover af HT om natten, fordi de ligger og prøver at spekulere. Spekulere på, hvad de skal nu. Hvordan at de her mål, de skal opfyldes. Hvordan det skal formidles til børnene. Hvordan vi skal nå dem på en måde, hvor vi som pædagoger har vores kompetencer. Børnene stritter mere og mere. Børn, der aldrig før rigtig strittede, er nu pludselig i fokus. Jeg står lidt magtesløs en gang imellem. For hvad gør du, når du har 22 børn? En klasse med et par inklusionsbørn af forskellige art. Klokken er 12 eller 1 om eftermiddagen. De har været i skole siden klokken 8. Og selvom det, du kommer med, er noget, de synes er fantastisk spændende og sjovt, så er de trætte. De er udmattede. Det har været en meget, meget lang dag. Og jeg er blevet nødt til at opfinde den dybe tallerken 3-4 gange for at nå hertil. Min forberedelsestid, den er jo ikke eksisterende. 2,5 time til skole, 2,5 time til SFO. Jeg er ikke god til dårlig forberedelse. Jeg er ikke god til at være uforberedt. Dermed ikke sagt, at jeg ikke er fleksibel, men det at stå i et klasseværelse kræver, at du er bevidst. God klasseledelse handler om, at du som voksen har gjort dig en masse tanker, så du kan køre på ryggraden, så du kan være fleksibel, og samtidig nå de mål og rammer, som nogle gange er sat for undervisningen. Mål og rammer, jeg selv har opfundet,
Det er en meget stor opgave at rumme en hel klasse. Klokken 1-2 om eftermiddagen. Vi spoler længere frem. Nu er der efterhånden gået en 7 uger. Og jeg og mine kollegaer er langsomt begyndt at komme på kursus i klasseledelse. Det var lidt af en befrielse for mig, at mine kollegaer begyndte at få noget viden om det her. For det er sindssygt hårdt at gå på arbejde med så frustrerede kollegaer, når man selv er dybt frustreret. Der er ikke nogen, man kan søge energi i, eller opbakning, eller det skal nok gå. Alle gør det, de skal. Alle gør det bedste, de kan. Men frustrationen og trætheden og den generelle afmattelse, den er bare så nærværende. Og det kursus, som vi alle sammen kommer på, er rigtig godt. Det er det virkelig. Jeg har fået bekræftet, at jeg godt ved, hvad jeg laver. Det er jo rart. Jeg har også gennemgået et længerevarigt lærerkursus i klasseledelse på et tidligere tidspunkt, så jeg har noget erfaring, som stadigvæk gælder. Fantastisk. Men den her erfaring er ikke skabt som pædagog. Den erfaring er skabt som pædagog, der sættes i en lærerstilling. For det er der, jeg er. Det er der, mine kollegaer er. Jeg går fra kurset og er lidt lettet over endelig ikke at stå alene med den her forståelse. Og vi fortsætter alle sammen. Prøver i samarbejde med årgangsteam, lærer og pædagoger at få det bedste ud af alting. Og børnene reagerer. Til at starte med brød børn sammen grædende over ingenting. Der var konflikter mere, end jeg nogensinde har oplevet før. Over fuldstændig åndssvage ting. Det falder lidt. Børnene er ikke nær så desperate mere. Der er gået lidt hverdag i den. Og så kommer vi til, hvordan hverdag så fungerer. Og i min klasse betyder det en ændring i børnene. Der sker også mange ting i min klasse, det gør der. Vi har en lærer, der skal på barsel. Og det har også en stor påvirkning, men børnene reagerer alligevel. Børn, jeg aldrig før har set, som udadreagerende, viser pludselig tænder og er urolige, påståelige. De afreagerer. Samtidig med, at de klynger sig til mig, når jeg kommer. Møder mig i skolegården. Eva, det er dig, vi skal have nu. Skal vi ikke have dig nu? Nej, I skal ikke have mig før på tirsdag. Nej, vi vil have dig nu. Jamen, hvordan skal jeg reagere på det? Hvordan skal jeg tage de her børn til mig, der desperat klynger sig til mig, i et forsøg på at støtte sig til en voksen, som de har kendt, siden de startede. Som altid er der for dem. Og desperationen i deres handlinger, det er så udtalt. Og de reagerer, som børn gør, over forkendte og trygge voksne. De afreagerer.
Og nogle børn, de klarer sig selvfølgelig bedre. Jeg har en pige, og jeg er utrolig stolt af hende. Hun er gået fra bare at være en fjendtende lille politipige, som jeg faktisk var ret meget i tvivl om, ville nå langt akademisk, hvis hun blev ved på den måde. Hun havde så travlt med at være ekstern. Hun har fundet ben at stå på. Hun skriver bedre, hun skriver mere, hun er mere optaget af at være korrekt. Og hende og de andre børn, som trives rigtig godt med den type læring. Vi har et par stykker af dem. For dem er det her godt. De skal ikke glemmes. De positive ting skal ikke glemmes. Og det er også vigtigt at sige, at jeg ikke har noget problem med ideen med skolereformen. Det har jeg virkelig ikke. Jeg har et problem med indførslen af den. Afviklingen af de tiltag, som de ønsker, vi skal have. Jeg har et problem med, at jeg som pædagog får én ting at vide. Mine kollegaer, lærerkollegaer, får noget andet at vide. Og vi så i tredje instans pludselig skal vide noget helt andet. Og vi så på en eller anden måde skal have det her til at virke. Der er så mange hovsaløsninger og midlertidige ting. Konkret set kan det være, at jeg som pædagog har fået at vide, at vi har et mål som pædagoger, som skal sættes af overgangen. Lærer og pædagoger. Lærerne har fået at vide, at pædagogerne skal sætte det her mål. Og så til sidst får vi så at vide, at det er os som årgang, der skal gøre det. Ikke bare klassemæssigt heller. Det er meget svært at navigere, når tingene ikke hænger sammen ordentligt. Når der hele tiden er nye tiltag. Når de hele tiden forsøger at korrigere. Jeg har ikke kørekort, men jeg kan roligt forestille mig, at det her det er lidt ligesom at lære at køre en bil. Du har ingen jordisk anelse om, hvad du sætter dig ind i. Du har en idé, en inklination til, nå ja, det er nok sådan her, det foregår. Også fra, det er din bil, der ikke er blevet opfundet før nu. Og den ligner lidt andre biler udefra. Men rattet, det sidder bagvendt, og bremsen, den sidder, hvor speederen skal være, og speedometeret, det er et nyt sprog, som du lige skal tage at lære, fordi at det er jo essentielt. Men du har egentlig ikke fået noget kursus i det, så det skal du til nu. Jeg ved godt, at det her det lyder som en klagesang. Men det er meget vigtigt, at det ikke forstås som en klagesang. Jeg står nu i situationer, jeg aldrig har oplevet før. Og jeg føler mig ærligt talt bundefanget til at være der. Jeg føler mig stavnsbundet til at være der. Jeg valgte et fag, og jeg valgte en praksis. SFO-pædagog. Med en lille smule skole i. Og så kom nogen og ændrede alt. Man kan sige, finde et andet job. Jeg kan ikke finde et andet job. For alle pædagog i SFO-stillinger inkluderer nu skolereformen. Der er ikke noget, der hedder, at man er undtaget. Jeg er ikke børnehavepædagog. Jeg er ikke vuggestuepædagog. Jeg er ikke specialtilbudpædagog. Jeg er ikke voksenpædagog.
min professionalisme er dannet og baseret på børn i skolealderen. Og før sommerferien, der var det, jeg udøvede. Når man står i sådan en situation, står i en understøttende undervisningssituation, og pludselig er tvunget til at skulle agere som lærer, så opstår der nogle reelle problematikker. Hvad gør man for eksempel, når man sidder i en læringssituation, der kræver, at alle børnene er ude af klasselokalet, og én strider imod? Ikke vil samarbejde, ikke vil lytte, ikke vil tale, ikke på nogen som helst måde vil kommunikere, ikke er villig til løsningsforslag, og generelt ikke vil flytte sig. Hvad skal jeg så gøre? I den konkrete situation havde jeg en kollega sammen med mig, men er det så hendes opgave at gå fra som støtte til denne ene person til fordel for en hel klasse? Er det så det, vi som pædagoger er reduceret til? Midlertidige støttepædagoger i en læringssituation, hvor jeg var heldig nok at have en kollega til stede, men det er jeg ikke hver gang. Og i den givne situation var jeg ikke villig til at lade det her barn spolere undervisningen og forløbet for alle de andre. Så efter at have forsøgt samtlige forhandlingsmetoder, blev jeg nødt til at sige til barnet, at så måtte han komme ned på kontor og blive passet på der. Og det kom til, at jeg var på vej hen mod døren, mens jeg sagde til ham, at nu måtte han komme med. Og så gav han op. Barnet gav op. Jeg var i en situation, hvor jeg var nødt til at bøje et barns vilje for at få situationen til at fungere. Hvad skulle jeg have gjort? Skulle jeg have ændret hele undervisningen for det enkelte barns trivsels skyld? Skulle jeg have ladet min kollega sidde sammen med det ene barn, mens jeg udførte mit arbejde? Hvad skulle jeg gøre? Jeg er pædagog. Jeg er ikke lærer. Det er meningen, at jeg skal understøtte undervisning med anderledes tiltag. Og jeg gør mit bedste for at udøve, hvad er mine kompetencer. Men jeg har ikke nogen forberedelsestid. Eller den, jeg har, er så sparsom, at det er til grin. Jeg er tvunget til at sidde i situationer, hvor at mit pædagoghjerte allerhelst vil varetage det enkelte barns trivsel sammen med gruppen. Men hvor jeg rent faktisk må skille børn fra
fordi de ikke fungerer i den sammenhæng, som de nu engang er sat i. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det. Hvordan jeg skal tage noget, som skal være kreativt og levende og anderledes, og gøre det godt for samtlige børn i en klasse. Inkludere dem, der stikker ud. Dem, der ikke kan mere. Dem, for hvem den her skolereform er noget nær tortur. Jeg har ikke tænkt mig at gøre det, jeg selv følte, der blev gjort i skolen, da jeg var barn. At laveste fællesnævner blev den, alle lagde mærke til. Den, alle sigtede efter. Men jeg har ikke tiden, hverken i eller uden for klasserummet. Det sidste forløb, jeg har kørt med børnene, har taget 6 ugers forberedelse. Bare for at komme så langt, som jeg er. Og det er kun til min ene klasse, og jeg har 2. Jeg får hele tiden at vide, at jeg skal sænke forventningerne, jeg skal sænke ambitionsniveauet, at jeg skal lade falde, hvad ej kan stå. Jeg har aldrig nogensinde oplevet noget så utilfredsstillende. Og det er på bekostning af mig, af børnene, af mine kollegaer, af hele mit skide fag. Jeg hører om alle dem, der åbenbart skulle klare det rigtig godt. Men jeg kan ikke finde dem. Jeg læser, at vi piver. At vi bare skal indordne os, fordi at de andre fag i årevis har været vant til den her form for arbejdsstil. Jamen det er det rigtigt nok. Og hvis jeg havde valgt at være kontormedarbejder, eller lægesekretær, eller et eller andet andet, så havde det været de vilkår, jeg arbejdede under. Men jeg har valgt at være pædagog. Jeg har valgt et fag, hvor jeg fysisk, psykisk, følelsesmæssigt står til rådighed over for noget af det mest sårbare, vi har i den her verden. Børn. Jeg, pædagog, bliver nødt til at udskille børn. Fravælge dem. I en given læringssituation. Fordi det ellers bliver på bekostning af resten af klassen. Og jeg elsker de her børn. Jeg har nu prøvet at måtte sende et barn uden for døren. Fordi alle pædagogiske midler tilgængelige i klasserummet med mig som eneste voksen aktør ikke virkede. Et barn, der klamrer sig til mig en hel dag, hver gang hun ser mig. Skal vi ikke have dig? Skal vi ikke have dig? Skal vi ikke have dig? På trods af, at jeg på et tidspunkt måtte sende hende ud på døren. Jeg har måttet skælde et barn ud, jeg aldrig i mit liv før har måttet hæve stemmen overfor. Jeg har et barn, der smiler kunstigt, når man spørger, hvad der er galt. Som reagerer
voldsomt i enhver tænkelig situation. Ikke kan sidde stille, hele tiden skal stille spørgsmål, hele tiden skal gøre noget andet. Ikke voldsomt udadreagerende, men aparte fra, hvad det plejer at gøre. Jeg har et barn, der får så ondt i maven, når en læringssituation skal begynde. Som i en af mine timer endte med at bare sidde og sige lyde, fordi at det ikke kunne mere. Jeg har børn, der aldrig før har reageret, der nu reagerer voldsomt. Og selvfølgelig kunne det være, at det bare er mig. At jeg er en dårlig skolepædagog og ikke god til det, jeg foretager mig. Men det sker også med mine lærerkollegaer. Det sker i mine pædagogkollegaers klasser, hvor jeg ikke er til stede. Det sker på landsplan. Det sker blandt mine venner. Det sker blandt mine bekendte. Både lærere og pædagoger. Og det værste af det hele er, jeg har rigtig mange, synes jeg selv, gode idéer og erfaringer og arbejdsmetoder, som jeg kunne bruge i den her skolereform. Men jeg er så udmattet. Og jeg har så lidt tid. Fordi jeg pt. Føler det, som om jeg har 3 jobs. Skolepædagog. SFO-pædagog. Og lærer. Jeg har ikke tiden til at lave den undervisning. Den understøttende undervisning, faglig fordybelse, som jeg, Eva, er i stand til. For når jeg kommer hjem, så vil jeg allerhelst bare glemme mit arbejde. Og sådan har jeg aldrig haft det før. Jeg føler mig som fyldt langt de fleste dage. Det, der pt. Holder mig oppe, det er børnenes behov for mig. For jeg har aldrig fået så mange kram. Jeg har aldrig fået så mange kærlige til. Hvad skal jeg kalde det? Tilkendegivelse. Og det er på trods af, at jeg føler, at jeg fejler som pædagog lige nu. Det er på trods af, at jeg knokler for at prøve at give de børn en værdig skole. En noget værdig fritid. Antorini snakker konsekvent om når. Det skal nok blive godt når. Men hvad med hele turen op til? Jeg elskede mit job. Overalt på jorden. Jeg synes, jeg har det mest fantastiske team, både lærere og pædagoger. Jeg synes, jeg har en fantastisk ledelse. Men det indhold, jeg er tvunget til at udføre, det hader jeg.